Øvelsen, jeg vil præsentere for jer nu, den hedder bænkpres. Bænkpres tager udgangspunkt i træning af albuled, skulderled og skulderbladsledet. Over albuledet så er det triceps aktiv. Over skulderledet er det pectoralis major, deltoideus anterior, der er aktiv. Og over skulderbladsledet, der er det serratus anterior, der er aktiv. Nu skal du se, hvordan den udføres. I skal være opmærksom på primært 2 ting i den her øvelse. Den første øvelse er at spænde godt op omkring rygsøjlen, således at man ikke svamper, når man laver øvelsen. Det vil typisk se sådan her ud. En anden typisk fejl, det er, at man kører stangen meget, meget tæt på halsen, og dermed holder sit skulderblad meget højt hævet i det bevægelsen laver. Det giver et skidt slid foran på ledkapslen i skulderen, og derfor så er det vigtigt, at når I laver øvelsen, så kører den ned til den nederste del af brystmuskulaturen og op til vandret strakt arm, når I er i topposition. Prøv at lægge mærke til det en gang. Start nede. Slut med strakt arm. Flad bænkpres er den mest traditionelle form for bænkpres. Den træner hele pectoralis major. Men der findes forskellige måder at gøre øvelsen på. Man kan lave en variation med håndvægte, det er en måde, eller man kan lave en variation, hvor man ændrer bænkens hældning. Hvis man øger hældningen opad, så kalder vi det en incline bevægelse, og øvelsen vil typisk ramme højere oppe i pectoralis major. Man kan også gøre det modsatte, sætte bænken nedad, således at selve bænken hælder, og så hedder det en decline bevægelse, og det vil typisk være den nederste del af pectoralis major, der er aktiv.